Vi står i Fredericia, og vi vil se, om vi kan komme ind i det hus der, men det er ikke sikkert, fordi der er for mange mennesker rundt omkring. Måske. Prøv lykken. Håber ikke, der kommer nogen, der synes, vi er mærkelige. Jeg bliver nødt til lige at tænde den her, fordi det begynder lige sådan hurtigt at blive... Får jeg så noget lyd, så I kan se. Så. Det er noget forfalden, kan jeg se. Men det er det som regel i stedet her. Kan man ikke komme ind med det, eller er det for risikabelt? Altså, der ligger jo et loft, der er brændt, og så halvvejs ned på gulvet. Jeg tror godt lige, man kan snige sig. Vi prøver at være lidt ninja. Alt for søren der. Wow, nøj. Og man kan godt sådan lige... Prøv lige se der. Det er jo vildt, det der. Wow. Så. Jeg kommer lige efter dig her. Jeg synes, det er sådan lidt... Nå, det er meget blødt, det der. Jeg tror ikke, vi kommer ovenpå. Vi kan ikke komme ovenpå. Det kan vi godt, men jeg vil ikke gå Jeg tror, det er også fordi det er... Ja, det er sgu nok for risikabelt. Men må ikke man kunne sådan gå op ad trappen bare lige? Jo, det kunne man. Skal man godt forsøge det i hvert fald, være forsigtig. Skal jeg prøve først? Er du forsøgsdyr? Forsøgskanin? Er der noget spændende der med det? Der er en kælder. Nej. Er det kælder? Kælder? Ja, det, ja. En ting ad gangen. Skal vi se, om man kan se. Jeg prøver lige at gå med dem herop og se, om man kan komme. Mette, har du ikke lys med? Jeg ved ikke, hvor meget længere jeg tør gå her. Der ligger en sko. Ja, der ligger altid sko og sådan noget. Alle mulige steder. Så der er også noget derinde. Altså, man kan sådan lige... Nej, jeg tror, det er for risikabelt, det der. Ja, det er det. 100%. Det der, det er faktisk... Ja, jeg tror det. Jeg tror måske, kælderen er nok bedre. Blæd. Jeg kommer lige og... Ja. Jeg tager chancen. Jeg vil også lige prøve sådan at komme hen. Fuck, det er nogle smalle trapper. Der er selvfølgelig toilet som så vanligt. Kælder er mere interessant end loft. Stole med det hele. Og ja. Hvis der er nogen, der mangler bukser, så er der nogle dejlige nogen der. Ja, måske lige trænge en vask. Ja, det gør de. Den her, den fandme er et sjovt sted. Der ligger cykelbiler og alt muligt. Hvad er det egentlig? Så. Øj. Det er sådan lidt creepy her, er det ikke det? Det er godt nok noget... Jeg fortsætter bare her. Oh my god. Så mange hjemløse er der ikke. Så det rum havde jeg ikke lyst til at være i, da der var brand. Nej. Så skulle man ud der. Ja, lige præcis. Jeg kan også godt se det her helt på kuldet der. Ja, der har været brand hernede også. Se, det er bare sjovt. Så ligger der et kok jo der. Og en vin der. Og sådan en lighter med sådan en sødt ansigt på os. Jeg skal også lige filme det hele. Skal du det? Ja. Jeg synes, at der var i orden, der.
Ja, det synes jeg faktisk ikke. Ja, jo. Nej, ikke helt. Pisser det ned. Nå, vi er jo... hvor er vi henne? Det kan jeg engang huske. Nå jo, Ravning. Ja. Velkommen til min lejlighed alle sammen. Ja. Nå, lad os komme ind og kigge på. Ej, fuck, hvor creepy. Ja, det er lidt. Nøj, det er lige noget for dig, Mine, hva'? Er der nogen, der er gået ned i det der her? Jo, der er trapper dernede. Du skal bare hen til at hjælpe med at løfte op bag. Okay, Anna. Der er en dukker der, hva'? Ja. Kan du med hjem og lege med den? Ja. Ja, der er sikkert nogen, der er inde og eller nu. Ja, nogle gange er der bare sådan lidt støv, sådan de lagt her 100 år. Nej, det er ikke lagt her 100 år. Huset er kun været forladt i 20-25 år. Det var også bare overdrivelse. Gamle Alle radio. dem i byen, de tænker bare, hvad foregår der herinde? De tænker, der er nogen, der er flyttet ind. Så sker der endelig noget ude på Børlandet. Jeg håber ikke, der kommer nogen bundemænd med rohakker igen der. Så har vi fucking 1000 Fandme Jeg ubehageligt. er bange med at være hurtigt i jeres bil, hvis det er, at vi skal væk, så. De der værktøjer ser i hvert fald ud. Øksehoved. Det ligner, der har været sådan noget, du ved, metal, hvor du sådan står og... Det her, det er da rimelig meget sådan overraskende meget fedt. Hva? Det var jeg klar over, fordi sidst vi var i Ravning, det var der bare sådan nogle nitter. Så vi åbner det kom herinde sidst. Nej. Det er ved at være et år siden. Så. Har du været herinde før? Jamen, det var et år siden, vi kunne ikke komme ind og man sætte det ur der. Ej, det er fedt. Ja, det er rigtig. Wow. Men det har været sådan noget... Arbejdsværksted til et eller andet. Ja, så skal der lige have. Det var fedt. Det er meget fedt. Prøv lige se der. Sjovt. Det er stadig. Ja, det her er en symaskine. Så meget at dokumentere. En symaskine. Overvej. Det er lidt rusthuller. Fed ud. Hvad er det her? Dimster. Du kan prøve at tage en smagsprøve. Og så blande det med eddikesyre. Oxidpulde. Oxidpulde. Er der nogen, der ved, hvad oxidpulde er? Skal vi google det? Prøv. Den der. Er der ikke noget derinde? Der er nogen ovenpå. Der er flere, der går ovenpå. Ja. Det skal jeg da også lige prøve så. 94. Oxidguld. Det er bare farvestof. Er det bare farvestof? Det er farvestof Det kan du da godt tåle. Farvestof i kalk, cement, fugmørtel, limfarve. Oxidgul er væsentligt mere farvekraftigt end okker. Ja. Er det en sådan saltkværn, den? Prøv kontakten. Nøj, ja. Los Trapos til Los Loftus. Ja. Det virker ikke til at være mega usikkert. Ej, her, det er fint. Så er der også køkken her. Eller der var engang en køkken. Med nummerplade. Ja. Men Jeg tror sgu, de er herinde et sted. ja, men jeg er gået herovre. Titlebøde er de derinde, ja. Der er meget blot gulvtæp. Wow, et blot gulvtæp. Her skulle man tro, at der er nogen, der har været for nylig. Eller så er det bare fordi, det er indelukket. Det ser helt nyt ud. Hvor gammel er den cigaret, der ligger der? Læks, hva'? Det der, det er en nymoderne. Men jeg ved det ikke, det. Det kunne da godt tænkes. At der har været nogen overnat her måske. Hej. Så er det sjovt. Nå, man kan også komme ned her. Det er jo der nogle andre trapper. Ja. Lever på steg. Folk, de skriver lidt mærkelige ting. De skulle da skøre herude i Ravning, hva'? Nå ja. Jeg sagde på Marketplace. Find det på Ravningvej 61. I gang med at starte til. Ej, det er overraskende imponerende, det her. Og så forestiller jeg bare derhen. Jesus. Meget flotte til skab. Det er nogle virkelig flotte skab. Ja, det synes jeg godt nok. Jeg tænker bare, lad det stå der. Og stort hjem også. Giga. En creepy face der. Også der. Hallo, der er en kvittering her. Den 28.9.94. Ja, der står også 94 dernede. Okay, i, siger jeg i et andet sted. 94. Ja. Og så er spørgsmålet, om det her det er nogen, der har boet. Det er da højst sandsynligt. Det ligner opkastet der. Bræk.
stillager og nogle vinduer. Det er cool. Jeg vil bare lige hurtigt kigge ind og se, om det er noget ved. Nej, ved du hvad, der skulle da så meget. Det er jo ikke... Nej. Det er fejl, den der. Ja, det er en ordentlig... Altså en ordentlig bøv. Imens hesten trækker. Skal vi tage den med hjem? Kan den ikke spændes på taget sådan en? Det er det sikkert nok. Det er bare et eller andet, der vil gå. Det skal. Man må godt færdig sig. Hvor lang tid vil det være forladt? Hvad siger du? Hvor lang tid vil det være forladt? Mange år. Men vandrehjem, altså sådan, hvor man bare kunne overnatte, eller hvad? Det har været en institution, enten før eller efter. Ja, det er der jo. Og så har det været brændt nogle gange også. Ja, lige nok. Ej, det er sgu sted. Ja, det er meget creepy. Det er bare en flink mand, der er ude og gå tur morgen. Det skal jeg ikke tænke på. Nå, men sådan er det. Ja. Fordi her må man jo godt færdig, så her kommer politiet ikke og smider en ud. Må man godt færdig? Ja, det er jo, altså selvom... Ja, fordi de forsøgte at lave det om til industri, men det blev opgivet i corona, og så... Der er den klemme... Jeg kan ikke snakke. Klamme kender nede. Hvad så? Nej, det er bare en, der er ude og gå tur med hunden. Der er ikke noget der. Nej. Spændende. Det er nyt, det der. Det er sådan sidst. Tittebøge. Altså, man kan da godt se, at der er kommet lidt mere sådan... Den så ikke sådan derude sidst. Så der har været nogen at lave mere her. Hvad fanden det er for noget? Jeg får taget et fedt billede af dig, der går dernede med det lys der. Super. Ja, det ser jo lidt anderledes ud nu. Står der egentlig på den dør der. For Mathias, din et eller andet sjovt. Kan godt være, det er coke. We don't know. Hvad fanden den var der heller ikke. Altså, der er jo lige et kort ved siden af, så det er jo blevet brugt sådan Det her. skulle da være så passende. Du er altså kvik. Det er altså, Det skal du have. det er altså mange penge coke. Ses vi i Horsens? Nej, det gør vi godt nok ikke da. Så går jeg bare ned i kælderen selv. Ja, jeg ser, om der er sket noget sjovt hernede. Det tror jeg ikke. Der er køligt hernede, skal jeg lige så sige. Juhu! Er her nogen? Ja, nu er den væk, den der dims der. Men det var her, hvor der var visken tisken sidst. Og der kom den nye lille. Vi skal lige ned og se, fordi de hørte noget hernede. Lige se, om vi kan opleve det igen. Det kan godt være sådan noget af det her, der Ja, men hvis de ikke kan rulle ind noget. Nå, nu skal vi jo prøve at være stille. Det er sådan. Var det her omkring, vi hørte det her? Så burde der sgu ikke blive, vi var udenfor. Der gik ikke nogen ovenpå, vel? Nej, det gjorde der ikke. Jeg tror sgu ikke, der sker noget. Men Du kan da komme stemmer. ja. Men det er da underligt, jeg hørte... Der er jo hverken vind eller noget. Altså. Før mig, så var det som om, der var nogen, der slog. Det var bare deroppe. Det var nogenlunde sådan en derude. Ja, det er klart. Okay. Jeg skulle næsten slå mig, hvis det sådan noget. Sgu da underligt.
Ja, kom lige med en lyd. Ja, du må gerne provokere til det. Nej. Prøv den der karakter. Der. Ja. Ja, det er underligt, det burde altså ikke give lyd fra sig bare sådan der. Vi har prøvet. Ja. Vi er afsluttet her, så vandrer igen.